Kom så, Simon, smid bukserne! Smid bukserne, mand! Nej, du skal virkelig... Nej, Simon! Simon, behold den på! Behold den på, Simon! Kom så, Simon! Simon, kom så! Smid den! Smid nu de bukser der, mand! Vent, jeg vil lige have den her. Op på bordet igen, smid bukserne! Smid bukserne! Smid nu! Så bare se, ja, sådan der, mand! Smid bukserne helt, Simon! Helt ned med dem! Helt ned med dem! Vent op! Drej rundt! Drej rundt! Drej rundt! I morgen, man sidder her ikke.